sammen og velkommen til den her video. Jeg har min lille søster med her, Monny, herude i baggrunden. Og vi skal fortælle, hvor vi kommer fra. Det der. Jeg skal nok fortælle, hvad Monny siger. Skal vi bare begynde? Jeg kommer fra Danmark. Og jeg hedder Olivia, og jeg er 6 år. Og mine forældre, min mor, altså min storebror fortæller, hvad vores far hedder. Min mor, hun kommer fra Bosnien, og hun hedder Mirella. Og du bor på Camilla Nielsensvej nummer 5, stue til højre, Frederiksberg. 2000. Ja. Så vil jeg også bare sige, at jeg hedder Mark, jeg er 8 år. Jeg er YouTuber, og min far, han hedder Daniel, han er 39 år, og han kommer fra Bosnien. Og mor er 36, så 39 og 36, den lige imellem, lige på den måde, ja. Og så vil jeg også bare sige, at jeg bor også på Camilla Nielsensvej nummer 5, stue til højre, Frederiksberg 2000. Og hvad med dig, Monny? Nå, ja, okay. Okay, han sagde, at han hedder Monny, og han er 1400 år, han kan godt lide mig, og han kan godt lide mig. Han kan også godt lide hende, ja. Og så kommer han fra Odense, og så kommer han fra en butik, der hedder Monny Butik. Og det kender han meget for. Og han har sådan en stor øje. Men han har sådan et mega sødt lille halsbånd hernede. Altså, det har jeg vist. Han er bare... så vil jeg også bare sige, at... og jeg skal lige viske en ting til min storebror. Nej. Det kan vi jo ikke fortælle. Han har underbukser på. Han er kun babser og hertil, og så ned til benene. Og så lige under. Han har faktisk badebukser på. Okay, så vil jeg altså sige farvel. Husk at subscribe, så kan I lige skrive der lidt i kommentaren. Og så vil jeg bare sige like, at I skal like. Ja. Og det var så det fra nyhederne for i dag. Farvel. Klokken er 1008.